FC Barcelona har haft det svært på udebane her de sidste uger. Messi er jo stadigvæk ude med sin skade. Nu er de på hjemmebane. De møder Rayo Vallecano, en klub, som de har rigtig godt styr på. Sådan historisk set, når man kigger lidt på statistikken, de sidste 9 kampe, tror jeg, det var, vi får læst os frem til, har de ikke tabt til Rayo Vallecano. Spørgsmålet er så, hvordan det går denne her gang. De er i hvert fald store favoritter hos oddsætterne. Mikkel, hvis du skal kigge på kampen Barcelona-Vallecano, hvor der er lidt spilværdi, og hvor kan man finde andet end et meget, meget lavt også på en Barcelona-sejr? Ja, ikke nok med, det er 9 kampe, det er 9 sejre i træk. Det er også 42 i målscore, så det er fuldstændig vanvittigt. Jeg kommenterede dem i sidste sæson, og der havde Rayo Vallecano, selvom de tabte stort og ikke scorede, så havde de rigtig mange chancer. Barca forsvarer dårligere af denne sæson, end de gjorde i sidste sæson. Så det er et hold, der spiller rigtig meget frem af banen, Rayo, og det tror jeg også, de kommer til at gøre denne gang. Barca kommer til at vinde, men Rayo scorer. Ja, det er en fræk kombi, den der. Jeg havde med at kigge på, at de ikke fik lov at score, Vallecano, for de har ikke scoret for mange mål, når de har været på udebane. Og jeg medgiver, at Barcelona ikke har så meget styr på defensiv, men jeg tror altså ikke, at det lykkes for Vallecano at score. Så jeg går lidt mod oddsætterne og spiller, at begge hold scorer. Nej til det, så spil, det giver stadigvæk over 2 i øjeblikket. Mm. Jeg tenderer til at holde mest med Mikkel her, fordi Barcelona... 95% af de spillere, der allerede har lagt penge, de har lagt den på en Barcelona-sejr, som giver beskeden også 1,17. Det er der naturligvis ingen værdi i. Hvis det bliver sådan en gang indianerfodbold, som Rayo Vallecano vil praktisere, det er guf for Luis Suarez, som sikkert bliver... Vi har en træt Neymar, der er kommet hjem, og vi har en Messi, som er helt ude, så det bliver masser af fokus på Suarez. Jeg tror, han bliver glad for det. Jeg tror på en stor sejr. Vi giver Vallecano 2 måls forspring, og det kommer ikke til at nytte noget alligevel. Så Barca vinder med mindst 3 mål. Sådan vurderingerne her for os, når Barcelona altså har besøg af Rayo Vallecano i den spanske Primera Division. En kamp, du jo kan streame ganske gratis via vores app eller hjemmeside. Husk, held er ikke tilfældigt.